kongens pensionister, som der er visiteret til at få mad udefra, de får en væsentlig besparelse i det daglige, når de skal have mad fra de tre leverandører, som der er. Så Rasmussen, hvad er årsagen til, at I lige pludselig sætter priserne ned, og så I får alligevel noget ud af det? Jamen det er sådan, at Kolding Kommune er medejer af det køkken, der hedder Elbokøkkenet. Og den pris, de kan levere mad til, den skal alle leverandører i hele kommunen, som leverer til vores pensionister, eller dem, der nu får maden, den skal de også levere til. Og så har der jo været nogle udfordringer ude i Elbokøkkenet, som man måske kan huske. Der har været et listerieudbrud på et tidspunkt, og det har været rigtig svært og dyrt at få komme af med. Og de har også givet nogle udgifter i dagligdagen, og da det har indflydelse på, hvor meget vi også skal betale til de private, jamen så har det været en rimelig stor udgift. Nu er der så kommet styr på det derude, der er ikke spor og listerie mere, og så er der også kommet en ny ledelse, som er meget aktiv og udvikler køkkenet, og det betyder, at der er blevet et overskud, og det skal selvfølgelig komme borgerne til gode, så derfor kan vi nu sænke prisen. Nu er der to andre leverandører også, der er Magkøkkenet, eller hvad nu kan jeg ikke lide, fra Vejle af, og så er der Asbjørn i Lunderskov. De sætter op priserne ned, selvom de ikke har berørt med den forholdelse, der var engang. Hvad er årsagen til, at de skal sætte de penge til, og hvad er årsagen til det? Jamen det er simpelthen lovgivningen, at vi skal honorere efter den pris, vi selv producerer til. Og da vi har Elbokøkken, så er det den pris derude, der gælder. Det vil sige, at de har jo også fået ekstra penge, da vi havde problemer med listeria og andre udfordringer, som de jo ikke har haft udgifter til. Så har de alligevel blevet kompenseret for det, fordi sådan er lovgivningen. Så nu, hvor prisen falder, jamen, så gør den for alle. Og vi er jo rigtig glade for, at der er nogle valgmuligheder til dem, der nu får kommunemad, kan man kalde det. Og det vil sige, at man kan jo vælge frisklavet mad fra Asbjørns, og man kan så vælge kølemad fra enten Elbokøkkenet eller det danske madhus. Og vi har jo alle sammen forskellige smag, så det er rigtig godt, man kan vælge. Nå, der kom lige en tus der. Men Søren, der er jo kommet nogle stigninger i transportudgifter til de forskellige. Kan de opveje det? Det kan det sagtens. Leveringen, som sker, som man får penge for en gang om ugen, uanset om man leverer hver dag, som for eksempel Asbjørns, den stiger med en krone, det vil sige, det er 4 kroner om måneden, cirka. Og til gengæld så falder prisen med noget, der ligner 8 kroner om dagen for en hovedret. Får man særlig diætkoster, så falder den faktisk med næsten en 10'er. Og det kan jo godt blive til penge på en måned. De fleste får leveret hver dag. Så der er penge at spare for de pensionister, der visiterer til at få mad udefra? Det er der bestemt, og det er jo altid godt, fordi der er nogen, der kun har deres folkepension, og så kan sådan noget jo godt mærkes. Så tænker jeg på, har du nogle tal, ikke nogle tal, men har du nogle idéer om, hvad der er populærest af de tre? Jamen, jeg ved i hvert fald, at for nogen er det meget vigtigt at få frisklavet mad, som bliver leveret hver dag og i sådan en varmeboks, og man kan tage det op, og så er der nogen, der har stået og lavet det lige kort for inden det ankommer. Det er en god fornemmelse for nogen. Så er der andre, der synes, at det giver mere frihed, hvis jeg nu får den her kølemad, så kan jeg spise, når jeg er sulten, og ikke når den kommer. Så giver det lidt mere frihed, og nogen vil gerne have varm mad på det ene tidspunkt og på det andet, og derfor så det fordeler sig nogenlunde ligeligt. Og det er jo bare rigtig positivt. Vi er jo en af de få kommuner, som tilbyder frisklavet mad, og det er vi rigtig glade for, derfor så passer vi også godt på Asbjørn. Ja, men nu var det ikke længe, så skal der være seniortræf ude i Vamdrup, som en gang, som der er hver år. Er de tre magestager, er de repræsenteret derude? For jeg ved, at Elbo og Vejle, de er. Hvad så Asbjørn, er de også derude? Det ved jeg ikke. Jeg tror det faktisk ikke, fordi Asbjørn har jo travlt. Han leverer også til frokost, hvis man ønsker det. Han er meget fleksibel. Så han er nok travlt beskæftiget med at lave mad på det tidspunkt, hvor der er seniortræf. Men i hvert fald kan man jo komme til seniortræf og så smage de to andre.
se, hvordan det smager. Men så er det sket noget mere inden for seniorområdet. Det er, I har skiftet leverandører med hensyn til friske varer. Hvad er årsagen til det? Er det billigere for jer, eller hvordan? Ja, det er det. Det var et stykke tid siden, vi havde haft det i udbud, og det skal i udbud sådan med jævne mellemrum. Så vi sendte det i udbud og kunne faktisk halvere den udgift, kommunen har. Det er cirka 500.000, vi sparer. Så det er jo bestemt værd at tage med. Og samtidig så byder man også på den pris, som borgerne skal betale. Og den er også nogenlunde på det niveau, den er i dag. Så borgerne kommer ikke til at mærke nogen forringelse. Og det er vi selvfølgelig også rigtig glade for. Men det er jo ikke en fysisk forretning. Det er jo det, som jeg kalder internetforretning. Hvor stor betydning har det for, at man kan bestille det der? Jamen igen, så har vi jo valgfrihed i Kolding Kommune. Man kan vælge, om man vil have hjemmehjælperen til at gå ned i det lokale supermarked og handle ind for en, eller man kan vælge, om man vil have hjælp til at handle på nettet til nogle fornuftige priser. Og igen, så er smag og behag jo forskelligt, og nogen har måske brug for meget, og så er det en fordel at kunne bestille på nettet, fordi der kan man jo bestille ubegrænset, hvad man har brug for. Det andet, det skal jo være noget, hjemmehjælperen i hvert fald kan bære. Så det er en af de mange udfordringer, som seniorudvalget de også har og skal til bestemmelse til. Hvor svært er det at tage sådan nogle bestemmelser? Jamen for mig er det jo meget vigtigt, det her med valgfrihed, fordi at vi er jo forskellige hele livet igennem, og vi bliver ikke ens, fordi at vi bliver ældre, eller vi får brug for hjælp. Så det her med, at man skal kunne vælge, og vi skal sikre, at det er en ordentlig kvalitet, det tænker jeg, det er det vigtigste. Og så må vi jo selvfølgelig følge de regler, der nu er, at en gang imellem, så skal det i udbud. Det skal vores hjemmehjælp også, det er ikke sådan, vi kan slippe for det. Fordi vi gerne vil tilbyde valgfrihed. Altså det, at man kan sige, jamen jeg er ikke tilfreds med det, jeg prøver en anden, og så skal man konkurrere på kvaliteten, det tror jeg er rigtig godt. Nu kom du ind på hjemmehjælper. Så inden jeg slipper, at du skal til møde, det er derfor, vi er på traphold og optager det her. Men Søren, det der med at skifte hjemmehjælp, er man ikke bundet i en vis periode af den hjemmehjælp, man har? Nej, man må gerne skifte. Der er nok noget med til månedens udgang, men ellers så er man rimelig fleksibel, og det ved jeg, firmaerne er også, fordi de er ikke interesseret i at have nogen, der er utilfredse. Hvis man gerne vil skifte og tror, man har det bedre med det, jamen så er der stor fleksibilitet. Fordi det handler jo om dem, der har brug for hjælp, at de har en god oplevelse, og det synes jeg, alle prøver at leve op til. Med hensyn til madvalg, har du fået nogle reaktioner fra brugerne af, fordi du er jo populær blandt de ældre? Jamen tak skal du have. Men igen, så er det min fornemmelse, og det jeg hører, at man er glad for det her valg. Fordi at smag og behag er forskellige, og nogen kan godt lide det ene. Og for eksempel, når man bestiller mad til en hel uge, det er der jo nogen, der gør, når det er, eller 14 dage, når det er... kølemad. Så er der jo nogen, der så er deres livret på menuen måske, og så vælger de så 7 gange af det, og andre skal have noget nyt hver dag. Og det synes jeg jo bare er herligt, og det kan jeg mærke, det betyder meget for tilfredsheden, at man har den der valgfrihed, også hver uge. Har du også noget nyt på tapetet med hensyn til os ældre? Jamen, der sker jo rigtig meget. Noget af det, der også er rigtig populært, det er jo vores buskort til dem, der er 67 og derover, hvor man kan købe det for 500 kroner til et helt år. Der bliver det nu lavet om. Vi er i gang med at forhandle med Sydtrafik om, at det skal laves om, sådan at det ikke skal gælde for et kalenderår, altså fra 1. januar til 31. december, men fra det tidspunkt, man køber det, og et år frem, så man ikke skal bestille det på en bestemt dag. Det er jo også en serviceforbedring, og det er jo det, vi arbejder på hele tiden. Det var en nyhed til dem, der bruger det, og dem, der gerne vil bruge det, fordi der er mange, når de kommer til sådan til juli og august, nu begynder efteråret snart at komme her, så vil vi til at køre bus. Så er det ikke kun de par måneder, men så er det et helt år. Lige præcis, og det er jo mest rimeligt, og det er jo simpelthen fordi, at det lykkedes at få gjort ordningen permanent. Førhen var det jo sådan, at det var et forsøg, og så et år mere. Og nu er den så permanent, og så kan vi jo lige så godt gøre det sådan, at det kører fra det tidspunkt, man gerne vil.